to hovedårsager til, at danske arkitektvirksomheder vinder rigtig mange konkurrencer i udlandet for øjeblikket. Det ene, det skyldes vores arkitektoniske tradition, at vi tænker holistisk. Vi tænker menneskerne ind i boligerne, og det vil sige, at vi tænker på dagslys, på indeklima, og at bygningerne er gode for de mennesker, der skal være i dem. Det lyder måske for os sådan, som noget nærmest helt oplagt, logisk og naturligt, men det er faktisk ikke naturligt andre steder i verden, at man tænker hensynet til mennesker så meget ind. Den anden årsag, det er, at Danmark har været foregangsland på det grønne område i mange år. Vi har meget stor fokus på energieffektivitet og det at lave bæredygtige bygninger. Og det er det, der gør, at vi vinder konkurrencerne. Det er, at det både er bæredygtigt og samtidig er rigtig godt for de mennesker, der skal bruge dem. Danske arkitektvirksomheder har valgt at satse på Nordamerika. Altså mange af medlemmerne har taget derover og budt ind på konkurrencer og flyttet kontor derover for at være tæt på. Hvis vi ser på for eksempel Canada, har Smith, Hammer & Lassen jo haft meget stor succes der, blandt andet fordi de i forvejen er rigtig dygtige til kulturbyggerier, blandt andet biblioteksbyggerier. Og der har de ligesom kunne bygge oven på succesen fra Danmark og flytte den ud, blandt andet til Nordamerika. Hvis vi ser på Big og New York, er der også tale om der, at der er nogle meget, meget store prestigeprojekter, der er gået rigtig godt. Og det er en kombination af rigtig, rigtig unik design, og så igen det, at man har tænkt bæredygtighed og mennesker ind i bygningerne. Og vi har kunnet se blandt andet, at Henning Larsen Architects har vundet mange konkurrencer, fordi de har været enormt stærke på at kunne måle på, hvad giver det her på bundlinjen, for eksempel i energibesparelse. Så det, at man kan dokumentere, at den arkitektoniske merværdi, den følger med, det er rigtig vigtigt. Så det er det, der gør forskellen. Vi kan simpelthen noget, de andre ikke kan. Den helt store udfordring for byggeriet, den er altså, at byggeriet er en meget stor ressourceforbruger. 40% af den energi, der bliver brugt i dag i bygningerne i Danmark, og det er jo blandt andet også fordi, vi har mange gamle bygninger, der ikke er blevet renoveret. Den 40% af energien kommer fra bygninger, og 30% af alt det affald, der bliver produceret i Danmark hvert år, det kommer fra byggeriet. Så der er nogle store udfordringer, både på ressourceforbruget og ikke mindst på de affaldsmængder, der er bagefter. Og derfor mener jeg også, at byggeriet skal gå allerforrest i en omstilling til cirkulær økonomi, hvor vi bliver meget dygtigere til at genbruge nogle af de byggematerialer, som er ganske udmærket, for eksempel beton, i nye bygninger, frem for bare at knuse det og lægge det ned som vejfyld. Det er ikke en optimal måde at bruge vores ressourcer på.